Jeg vil sige, det er altid hyggeligt at komme til Bødre. Det er et dejligt folkeferie herovre. Det vil jeg sige. Og så jeg er nok den, der har kendt Anders længst, bortset fra storesøsteren. 65 år, vil jeg sige, har jeg kendt ham. Og så kom Grete ind en halv snes år senere. Ikke? Det er nogenlunde der. Og de ting, vi rendte igennem ham og mig, det er ikke små ting. Han var altså helt ustyrlig i sin unge, i hans unge dage. Ja. Hvad for noget? Ja. Det vi har oplevet, vi havde sådan et par. Vi startede som 10 år, jeg tror. Og så lå vi hen på hovedgaden i Hornbæk, og der kom jo kun én bil forbi en gang imellem. Det var patienten fra Langå. Han kom forbi, der lå Anders og mig midt på vejen og spilte klink. Vi lå og raflede her og gjorde ved. Og så lige pludselig, så var der en af dem, så blev vi uenige. Og så sprang vi lige hovedet på en anden og slås, der gjorde ved. Så vi kom hjem med både blod og næse og det hele. Det. Og det havde jo altid sjovt. Og så blev vi ældre. Så fik vi et par røde skejlere. Kan I huske dem? Og dem suste vi rundt i hele Randers Amt, og gjorde hele omringen usikker. Og vi havde det rigtig sjovt. Du glemte at sige, at jeg fik min tune. Du var fik din tune. Og jeg kunne køre fra Anders i langt stykke tid. Så fik han en tune. Lige det gjorde han selv. Hva? Gjorde han selv? Ja, det gjorde han. Det kan jeg ikke huske. Men han fik en tune, og den kunne jo stærkere end min lige pludselig. Vi kørte, vi skulle køre en gang. Så kom han jo fiset på mig, det kunne jeg ikke rigtig klare det der. Så en gang, vi havde en kammerat hen i lektionen, så kørte han forbi statsskolen. Og Anders så sad bag på min knaller, når udstødsrøden var faldet af. Så lige pludselig gik der et par kriminalbetjente ind på et par patienter i civil ind på fortorvet. De kom ud, og de skubbede Anders af knalleren. Og så skulle jeg stille op ned på politistationen. Og vi havde så en, vi kaldte en glående kuglepind. Og ikke har han altså ikke helt normalt. Han skrev op bare det mindste, der var, så skrev han. Og jeg kom jo ned på politistationen med den der skralder, der skulle køre frem og tilbage i politikården. Jeg kørte og bremste ind hele tiden. Han sagde ikke et ord til det. Så jeg slap jo igennem med det der. Ja. Men så kom vi til... Og det er ikke rent nogen, der vil tro. Men når man ser Jens, han har sådan en dejlig hår. Det er dimensioner, jeg gør noget. Men forestil jer, Anders, han havde et hår, da han var 18-20 år. Sådan en stor lys hår. Det kan vi ikke se i dag, vel? Nej, men det flotteste hår i det. Så fik han hjælpen på. Han var rigtig ingeniør, når han kom i byen. Hver gang jeg kom ind, han var aldrig færdig. Så kom jeg hen og skulle hente ham. Nu skulle vi se til bal. Og han smaskede hår, og han gjorde ved. Kan jeg vide, om det er derfor, det er faldet af? Han smaskede hjælpen for mig, der i hvert fald. Men vi havde så skete hele tiden. Og så kom der en periode, hvor vi kom ind med soldat, og Anders kom til København, og jeg kom til Holstebro. Der var en periode, vi ikke så hinanden så meget der. Men nu kommer lige til at se det her billede der. Der var en lidt fald af over der. Så kom vi jo tilbage igen, og han kom til Tårnum. Og var i Tårnum, og ja, der har jeg været i Brugsen arbejde i gamle dage. Og vi kom meget sammen dengang også. Og vi flyttede til Sindbæk, ja. Jamen det var det dengang, og altså, vi kom rigtig meget sammen. Og det var inden i Købmandsgården eller ude. Ja, vi havde det så sjovt. Jeg kan huske, vi festede hele natten, som siger. Det var helt til om morgenen. Og folk de kiggede lidt på os. Vi nok engang kunne komme til rigtig festen ude. Der lå vi jo sove ude i haven. Det var ikke for godt. Det hvide skjorte. Ja, det var ikke for godt. Det var kirkegang. Det var kirkegang foran den. Der lå det jo. Kirkegængerne, de var ikke særlig glade. Nej, det var det. Nej. Nå. Men vi har fortsat med at finde hinanden igennem alle de år her. Nu bor jeg i Spanien det meste tid. Men når de kom, var det altid sjovt. Ja. Ikke? Jo. Og uanset hvor det er, var det altid sjovt. Og det bliver vi ved med. Ja, det bliver vi ved med. Ja. Oh. Jeg håber. Så skal du også sige, at hun er jo en rigtig god værdinde. Det er hun. Hun er rigtig god, når vi holder fest. Og Christine ser det der. Hun er god til at bakke op. Hun er altid festklar. Ja, ja. Men jeg håber, at de kommer en tur til Sverige. Jamen, du må da i Spanien, ikke? Jo.
Svend. Det var til Sverige. Ja. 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 Det har været en dejlig tid at kende jer, og jeg håber, vi kommer til at kende hinanden lige så mange år. Ja, håber. Det gør vi. Så vi rejser os og udbringer livet på Anders og Grej. Ja. Ja. Anders og Grej, de længe leve! Hurra! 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 Og så er det lange! Hurra! Skål! Skål! Vi siger mange tak. Tak for det. Tak. Ja. Det er jo